flotte blomst, og det er faktisk den skæller, som den bruger til at trække vejret. Og hullet der i midten, det er dens numsehul. Nøgensnegle spiser mange forskellige ting, og en af dem er faktisk andre snegle. Det er den sødeste lille slow motion krig, når de jager hinanden rundt. De har jo en helt vild camouflage. Ja, ikke lige denne her. Se lige denne her, den har kamufleret sig som en ko. Denne her har valgt at ligne en gammel mand, som observerer sin have med hænderne på ryggen. Så er der denne her, som jeg ikke helt ved, hvor er, men der er en, tror jeg. Tak fordi I så med i den her video. Husk, at det er inde på kingfish.dk, at I finder dykkeudstyr, snorkeludstyr, fritidsudstyr, eller hvis I skal have dykkercertifikater eller noget som helst, så er stadig med jer derinde. Vi ses i næste video. Hej hej.